Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag har vi Lukas med! Yeah! Forbereder jer på det flotteste hus til dag. Og vi skal lave et video, og hvis vi undrer mig godt for, at det står herinde i mit hus, mit flotte hus forresten, så er det fordi, Anders er med dårlig til at bygge. Jeg er god til at bygge, men jeg kan bare ikke finde at bygge akvarierne. Jeg har allerede bygget et atol. Du skulle lave noget, Lukas. Nå. Jabba. Snakke, snikke, snak. Blab, blab. Og så den synes, han har en dum, Shibba, jibba, jabba, jabba. Ja. Stemme. Meget dum. Selvom han har en dum stemme. I lige måde. I lige måde, du. Og der kører de lige måde, Lukas. Og hvad er tobak, du? Sådan. Sådan. Nu kan jeg bare have guld. Hvad? Nej, guld. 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 Ikke guld. Du bestemmer, du. Skal du have en guldtand? Skal du have noget flot guld eller kan guld? Tørre tand. Eller hvad? Eller skal du have noget flot guld eller kan guld? Flot guld. Så vil jeg sige, du skal have... Det skal du have. Sådan nogle planker, eller sådan nogle planker der, eller sådan nogle der. Det synes jeg. Jeg har stengulv, eller sådan her. Ja, sådan nogle, eller sådan nogle. Så bestemmer du. Anders bruger nogle gange sne til at bygge. Det her, det er sne. Nej, det er bare kvads. Mm. Det er kvads. Jeg bruger nogle gange hvid cement. Vent lidt. Der er noget, der ligner lidt den her, men det er bare meget flot. Det er hvid cement, Anders. Nej, det er ikke hvid cement. Nå. Det er... Hvor er den henne? Ej, du kunne også have haft glasgulv. Den der Simon viste mig. Det er... Den her. Den her. Ja. Hvid cement. Jeg kan bare tage den. Der. Hvid. Vil du være, Anders? Jeg har lige en lille plan for os. Jeg finder bare lige en lyserød seng. Sådan. Sådan skal det gøres. Og så, vil du være? Bup, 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 bup. Så går vi bare i seng. Okay, hvor er de henne? Jeg har ikke stillet to. Jeg har kun stillet en lyserød seng. Men skal jeg stille to? Party. Godnat. Hvor er den? Og ved faklerne. Jeg har også en lyserød limousine. Kan Lukas ikke have sin controller tilbage igen? Nick. Hvad finder jeg? De er stabbles. De er stabbles. Ja, Lukas, du er dansker. Han er danskersvin. Nej, det er nødvendig. Prøv. Vikinger er bedre end ridder. I er godt, Anders? Mhm. Vi tæver dem snart. Ja, vi tæver dem 26. september. Derfor vikinger en tæsk. Vi er råbre England. For vikingerne en tæsk. Nej. Ridderne med. Ja. Endelig. Præcis. Nu sagde jeg vikinger. Præcis, du. Ja. Præcis, du. Hvad? Det er rolig, det her bliver ikke en swimmingpool. Det tror jeg ikke.
What? Ej, det gik jo igennem. Ej, ej, hvad sker der? Hun redder ej, for den. Flyt dig, Gid! Eller hvad du er. Svineæsel. Stor æsel. Tag den. Vi bygger luksushuse. Tralalalala. Vent lige. Jeg skal til håndbold i dag. Anders, jeg skal det der gulv på, og så ved jeg resten. Det her? Nej, Det ved jeg. Ja. Vi skal prøve at bygge det der luftshus. Nej, ikke op der. Ikke op der. Og så... Er sådan noget? Nej. Der skal ikke være noget der. Ved du hvad? Ved du hvad? Der skal være mit. Flyt dig. Nej. Skal det nu få noget tak for det? Pita.